Comeback dyk, take one. Comeback dyk, take one, ja. Går var vi ude. Ja, vi var ude. Det var virkelig dejligt. I vandet omkring klokken 12, tror jeg. Ja, 12, tror jeg 12. Også. Altså, der er jo ingen tvivl om, at det, der har virket før, det er jo kommet sent i. Ja. Så vi har mange gange ligget og brændt halvdelen af lygten af i uden fisk, og så er det på den sidste halvdel af turen, der har været fisk, ikke? Det er næsten altid på turen op, hvor man er flad for strøm og flad for energi. Mm. Ja. Og det er der begynder at komme fisk. Og det tror jeg, vi gjorde rigtigt i går, ikke? Ja. Kom ud lige, da det var, da det peakede. Ja. Altså, Jens og jeg svømmede over en ørred, da vi havde været vandet i under 5 minutter, tror jeg. Ja. Det var fuldstændig forrygende i går. Fint med vind. Fint sådan let fralandsvind. Sindssygt god sigt. Men ja, det lykkedes. Det gik godt. Det hele det gik op i en højere enhed. Alle fangede fisk. Mm. Ja. Alle bummede fisk. Ja. Alle bummede fisk. Ja. Alle mødte flere fisk. Hvad kan man give videre fra sådan noget her? Det er det der med, at når man ser fisken, se den, men sådan lidt lader som om man ikke kigger på den. Lys lidt væk fra den, og prøver at læse lassoen over. Og det er ligesom det er nemmest, hvis den står i noget, hvor der er noget, der på en eller anden måde påvirker den. Ikke? Ja, noget, der ligger og forstyrrer den lidt, sådan, så det er ikke alt for i øjnefaldene, at du kommer med lassoen, hvis den alligevel står midt i strengefanget. Mm. Og den står lidt. Og jeg tror heller ikke, den kan mærke det så meget. Jeg synes nogle gange, hvis de står helt frit på sandbund, og man prøver at liste over. Ja. Sådan en pæn en. Ja. Sendte jeg afsted i går. Ja. Ja. Det er dykke crocs. Volume 2 det der. Altså det var min første sådan smooth tur med lasso, hvor den bare det spillede bare og det spillede med at lade den og den gik ikke af hele tiden, som da vi var ude første gang. Og sådan det var så smooth. Ja. Det var virkelig lækkert. Og sjovt. Den er meget mere elegant end en harpun. Ja. Både fordi man ikke har det der tunge spyd, og man rører noget tyndere, og man lader en elastik ad gangen. Man har ikke en dobbelt elastik, man skal ned. Og så bare måde. Hele opgaven med at genlade, og det er mørkt, og du ikke har nogen line, der ligger og kludrer. Og når du får en fisk, at den ikke stikker af helvedes til, men den sidder jo faktisk enormt godt fast. Ja. Enten så sidder den fast, eller så sidder den ikke. Eller så sidder den ikke. Ja. Sådan spyd, og så kan du bare slippe mellem stenene, den der modhære, der sådan hænger fast i tang og sådan og kluder ind i alt mange, muligt. Der er mange sekunder der, bare det, der, tror jeg. Ja, det tror jeg virkelig også, der er. Men nemmere. Jeg synes, det fedeste ved fiskelassoen, det er, at man meget sjældent møder andre. Ja. Altså sådan, der er nærmest folk er bange for den. Nej, altså det der med, at du ikke må med harpunen længere om natten, gør jo det, at der er mange, der har droppet det. Ja. Så vi mødte ikke nogen i går, og det er sådan prima her, sådan sensommer. Ja. Perfekt vejr. Fralandsvind. Fredag. Ja, fredag. Ja. Der plejer at være nogen. Ja. Ej, det var virkelig et sindssygt fedt dyk. Det var virkelig godt dyk. Ja. Og bunden er fed derude, altså de der klynger af strengetang, det er jo det fedeste at dykke ind. Ja. Og fede sten og stor variation. Ja, kæmpe variation. Vi fandt ud af i går, det var rigtig fedt at zigzagge. Fordi, ja, fra lavt til dybt. Ja, for tit så er det, man tænker, okay, helt inden ved lavt, det er fedt. Ja. Men i går var det jo fandme også ude på sådan noget 4-5 meter. Mm. Den store, jeg så der, det var ude på 5-6, tror jeg. Der er ingen tvivl om, det er en god taktik. Med noget zigzag? Prøve lidt. Ja, det er også bare sjovt, så begynder man ikke at kede sig. Nej, præcis. Så de er bare sindssygt flotte, når der ikke er sådan skudhul i, de har ligget sådan det er så fedt. Flænset i, de er bare sådan helt du har ikke sådan helt smadret filet. Sølvside. Nej, det er fandme flot. Lige det tykkeste foran der. Jamen, det er genialt. Ja, det er faktisk, det kan noget. Jeg synes, det er skide sjovt. Men man får blod på tanden, ikke? Når man nu sådan, det er jo altid det der, når man ikke har været ude længe, så glemmer man det lidt, og det er også lidt besværligt, og hvor er alt mit grej og sådan noget. Ja. Når man lige har været i, og alt grejet ligger klar, og der er fisk i køleskabet og sådan noget, så bare gerne ud igen. Ja. Bare gerne ud i aften. Ja. Have præcis det samme det. Det vil være fedt. Så nu lover vi hinanden, der ikke går 2 år igen. Ja. Så sidder vi her om 2 år. Ja. Måske altså, kæft, om 3 år. Det er en fed hobby, der. Drakken er 10 år gammel. Men, og som du sagde, da vi gik op i går, vi ved, at hvis vi bliver en time mere, så er der flere fisk til alle. Ja, det var det. Ja, det var sådan, jeg havde. Og der var vi færdige. Jeg var træt. Ja. Måden, vi laver de her film på, det er jo, at jeg har et GoPro på. Du har det der
rig med to lygter, og, og så vil vi lige fange nogle fisk først, før vi lige gider filme os. Det er sådan lidt sådan der. Og så vi skal filme, og vi ser den der og stå, og vi sådan, vi skal ned og filme, og, sådan, og jeg prøver at dykke ned, kommer lidt for langt væk. Du prøver at fange den lidt for hurtigt også, og sådan noget. Arh, det var irriterende. Det var en nice fisk. Det havde været godt. Det havde været... Men det var meget sjovt at næsten lykkes med det. Men jeg håber, man ligesom kan på en eller anden måde få fornemmelsen af det der med at være med på dyk. Jo, så var der jo alle de andre fisk. Ja. 12 arter. Så man kan nørde lidt, ikke? 12 fiskearter. Ja. Nogle torskefisk. Nålefisk. Ja. Det er dem med mange ben i. Jeg elsker vakuumpakke. Ja, det er godt. Det er så nice. Jeg havde også i mange år en vakuumpakke skruetrækker liggende også. For dengang jeg fik den maskine. Jeg fik den der maskine. Så skulle der bare vakuumpakkes ting. Ja. Det eller andet. Her til krabsefælderne. Tak fordi I kiggede med. Kan I have det godt.